Vi har valgt det her billede, som er lavet af PC Skovgård. Billedet er fra Hallebo, og vi har sat det til at være fra omkring til at være romantikken, eller mere konkret universalromantikken, og det er lavet i 1847. Og vi har snakket om det her billede som en del af universalromantikken, fordi du helt gennemgående kan se en harmoni og en idyl over hele billedet. Der er fokus på den danske natur, det danske landskab, det landskab. Og der er snak om poetisk realisme, fordi det er i virkeligheden et realistisk billede, men det er lige toppet op med et, hvad vi vil kalde i dag, Instagram-filter, og lysnet og gjort rigtig smukt og idyllisk at se. Det var noget af det, som vi synes var interessant ved det her værk. Nu går vi ud i parken. Velkommen til den danske natur. Det her, det er det danske landskab. Kan I mærke det? Kan I mærke det? Vi er en stor organisme. P.C. Skovgaard var en af de mest kendte malere under den danske guldalder. I dag anses han for at være en af datidens største og vigtigste malere. Hans mest kendte maleri er Bøgeskov i maj, som ses her på billedet. Skovgaard er særlig kendt for hans anvendelse af poetisk realisme i hans værker, hvor han skildrede verden og især naturen smukkere, end den egentlig er. Poetisk realisme er tættere på individet med fokus på hverdagsnær virkelighed. I virkeligheden handler poetisk realisme om at forkynde virkeligheden. I dag kunne vi sammenligne det med vores redigeringer af Instagram-billeder, hvor vi også forsøger at forskønne virkeligheden. Han studerede landskabskunst, hvilket ofte kommer til udtryk i hans billeder. Han fandt inspiration og motiver på Sjælland, som f.eks. Halleby Å ved Vestsjælland. Alle disse kendetegn for P.C. Skovgaard ses tydeligt i maleriet, vi har valgt. Skovgaards skitse af virkeligheden ses dog her. Der er altså blevet pyntet på virkeligheden med børn, der fisker, virker ubekymrede, samt køer og heste, der både indikerer velstand, og det ses tydeligt, at en af idéerne bag forkyndelsen er den såkaldte organismetanke, der går ud på, at alt er forbundet og at Gud er i alt. For at tydeliggøre, at Gud var i alt, blev det derfor kunstnernes opgave at skildre himlen lidt mere blå, træerne lidt mere grønne, børnene ubekymrede og legende, mændene som naturlige, unge, kraftkarle og kvinderne som evige skønhedsåbenbaringer. Disse træk ses også i det poetiske realistiske værk Guldhornene af Adam Oehlenschläger, der skildrer livet på landet meget poetisk og smukt. Der kommer nu oplæsning af vores allesammens Anna Ellehammer. Og fuglene synge, dugperler bade, blomster bade, som vindende gynge, og med svævende fjed, en mø hen danser, til marken er sted, violer hende grænser. Hendes rosenkind brænder, hun har liljehænder, let som en hen med munter tænd. Hun svæver og smiler, og som hun iler, og på elskov grubler, hun snubler, og stiger og skuer, gyldne lyver, og rødmer og bæver, og sidrende hæver, med undrende ånd af sorten muld, med snehvide hånd, det røde guld.